Yeah. Og hvis der er sådan en kommune, der dedikerer en større et register eller en autorisation for plejepersonale, så en person som denne plejer, altså ikke kan blive genansat andre steder i plejesektoren. Det er svært at finde psykopater, finde nogen, som kunne finde på at skrive ud på denne her måde i et ansættelsesforløb. Men den måde, hvis man har en eller anden form for central registrering, eller et stempel, ligesom man har for andre omsorgspersoner inden for sundhedsområdet, jamen så kunne man jo slå op og se, at den her person, han dur ikke inden for det her fag, han eller hun dur ikke der, så han skal ikke ansætte. Og vi har forsøgt at få en kommentar fra ældreminister Magnus Heunicke, det har ikke været muligt endnu, men på sociale medier skriver han blandt andet følgende. Det går op at se de her billeder af høregjord blive sagt til en kvinde, som fik op hjælpeløse prøver at forstå. Det er helt ubærligt. Lad mig sige det, så det ikke er misforstås. Så man har først